Hej, i denne her video vil jeg gerne vise dig, hvordan man laver stikkesten. Jeg har valgt Sommerspritz som eksempel her, og her skal der være stikkesten hele vejen rundt om glasset. På mønstret kan man se stikkestenene som en sort streg. Den går hele vejen rundt om glasset her, og det er her, du kan se, at det er stikkesten, der skal bruges. På det her mønster skal du dele garnet. Der er 6 tråde fra starten af, men du skal kun bruge 1 tråd, når du laver stikkesten. Jeg vil starte nede i bunden af glasset her, og vise dig, hvordan du syr stikkene. Nu kan vi gå i gang. Her kan du se stikkestenene, de er tegnet her, som tidligere sagt med de sorte. Så vi skal have et sting her, et sting her, og så skal vi have et halvt sting op her, og et halvt op her, et helt, et halvt, og et halvt mere på skrå, og så skal vi have et helt lidt bagefter her. Og så kører vi lige op med hele stikkesten her. Det vil jeg lige vise dig. Jeg har sat tråden til på bagsiden, og så har jeg taget den op et sting foran. Det kan du se her. Så nu går jeg et sting tilbage. Sådan, det var det første stikkesten. Så tager jeg frem, et sting frem foran det andet, og syr så et sting tilbage. Så har jeg lavet de første 2 stikkesten. Så vil jeg gerne lave de skrå. Så tæller jeg et sting frem her, men så bliver det et lige sting, så derfor så går jeg op halvdelen af stinget og tager nålen op igennem her. Og så syr jeg igen et sting tilbage, sådan der. Så skal jeg lave den anden halvdel, så jeg går igen et frem, og så gør jeg så hele vejen op forbi her. Sådan der, og sådan tilbage igen og ned, hvor det andet sting sluttede. Så har jeg lavet 2 halve korssting, eller jeg har lavet stikkesting her på skrå. Halvt igennem der, og halvt igennem. Det vil sige, at i højden fylder det kun et helt sting, men i længden eller bredden fylder det 2 sting. Så vil jeg gerne videre her, ind frem, og en tilbage. Så vil jeg gerne lave på skrå igen, hvor jeg ligesom fylder 2 sting frem, men kun et i højden. Det vil sige, at jeg går et sting frem igen, og et halvt sting op, sådan der, men et helt sting tilbage. Sådan der. Så skal jeg lave den anden halvdel, så jeg går igen et sting frem, men et sting op her. Så har jeg lavet et halvt op, og nu laver jeg den anden halvdel op, men jeg har igen lavet det 2 sting i bredden og tilbage. Så vil jeg gerne lave et helt sting på skrå. Det vil sige, at jeg går frem et sting og op et sting. Og så tilbage til der, hvor det andet sting sluttede. Sådan der. Så skal jeg faktisk bare lave stikkesting hele vejen op her. Så jeg går en op her, og en tilbage. En op igen. Der, og en tilbage. Sådan der. Når du kommer op langs siden af glasset her, så skal du lave nogle stikkesting, som går op over 2 sting, men kun ind på et sting. Det vil sige, vandret er det 1 sting, og lodret er det 2 sting. Det vil jeg lige vise dig, hvordan det ser ud. Du tager broderiet her, og igen sætter det til på bagsiden. Så kommer du op i det her sting her. Og her går du så et sting op og et halvt sting ind. Sådan der. Og så skal du igen et sting op og kun et halvt sting ind her. Og så skal du ned
at slutte af her i det sting, du lavede før. Sådan der.